Vi vil gerne vise vores fyrværkeri for 2012-2013. Og lad os dreje heroppe nogle heksehyl. Det er bare lort, det skal bare væk. Og for en gang nok. Så har vi et festbombe raketsortiment med 10 kugleraketter i. Fra Harald Nyborg. Og det er jo en klint kugleraketter. Så har vi et Grand Cru XO sortiment. Og ja, også fra Harald Nyborg. Så har vi herovre har vi to pakker stævnsklyndraketter mere. Og raketsortiment fra T. Hansen med Madrid-raketter og Athen-raketter. Og to Classic Fireworks bomberør. Og 30 rabatbomberør fra T. Hansen. Og ja, de er sgu billigere. Så har vi, der er godt nok kun to raketter tilbage, men det var et Galaxen raketsortiment, også T. Hansen. Og et Polen raketsortiment. Og ja, så har vi en gammel raket for en 2 år gammel raket, tror jeg. Den er ja, fin nok. Og 2 kugleraketter fra T. Hansen også, tror jeg nok det var. Og 2 holdraketter. Så har vi 3 store kugleraketter fra T. Hansen og Dakar bomberør. Et raketsortiment mere, Madrid og Athen-raketter. Yes, og så har vi 3 rabatbomberør mere, og faktisk Sing-raketter, tror jeg de hedder. Starskud, lort, skal bare brændes af, sammen trykker gider åbne. Der er stævnsklyndraketter mere, pakke Athen-raketter til Hansen, og pakke festbomberaketter mere, 10 kugleraketter, et batteri, afgrunden, baby lort, ikke mit heldigvis, Thundershots, og så har vi noget lorteheksehyl, som, ja, jeg ved ikke hvorfor vi er, hvad står der, Padang Contain, ret stor fontæne egentlig, Dallas batteri, lille batteri, 2 fontæner fra Ming, og et batteri mere fra Ming. Og ja, det var sådan set vores fyrværkeri. Den er 2 tom kugleraket festbomber, den har den gider i hvert fald ikke at fokusere. Og den skulle godt 60 gram i. Ja, det lyder sgu helt fint. Så har vi nogle andre de raketter her fra Grand Cru XO sortimentet fra Harald Nyborg. Der er 28,8 gram i. Jeg tror det er lidt sløret, men jeg gider sgu ikke. 21,8 gram for de små raketter, og det var så de store. Og så er der nogle batterier der. 9 skud og 7 skud. 2 rimelig gode fontæner, 250 gram i hver, og så 3 små og nogle Romulus batterier. Bomberørene her, der er der, hvad står der? 48,5 gram nemvægt i. Ikke ret store. Fint nok. Af den grund. Når jeg glemte bomberørene, det var det, går vi lige tilbage til det lidt. I dem her er der, står der 48,22 gram i Classic Fireworks. Fine store bomberør. Hvor er de gode. Kan jeg ikke huske dem, de er faktisk fra sidste år, men 41,4 gram i det her gamle bomberør. Så er der de bomberør herovre fra Grand Cru XO. De har 33,5 gram. Ikke ret store. Jumme. Et Dakar bomberør roligt. Jeg ved faktisk ikke. Jeg kan huske hvad det var. Jeg kan bare huske at jeg var ret skuffet over det. Nå, men det har i hvert fald 37,6 gram. Ja. Yes.
Nå, kulraketter. De har 72,5 gram i sig. Fint nok. Og den her raket her, den... Godt svært. Står der simpelthen ikke hvor meget der i den. Desværre. Nå, rabatbomber. Så de her design-raketter. Måske kan man lige ane det her ved siden. Ja, der er... Det kunne man ikke, nej. Jo, nemvægt 49 gram. Ja, de skulle være ret gode, de raketter. Startskud. Dem der var der været 27 gram i, var det blevet enige om. Ja, 27,8 gram nemvægt i. Og dem var der 68, og så er der nogle 2 tommer i, og nogle 1,5 tommer, som jeg ikke rigtig overgår at åbne og kigge på. Athen-raketter. Ja, de er sgu små. Der må sgu være 12 gram nemvægt i. Ikke en skid. Frontal shots. Ja, jeg ved ikke hvor meget, ikke ret meget. Batteriet der vist. Det står henne. Det står her. 573 gram, og det har 30 kaliber rør. Okay. Au. Nu må vi lige se her, ja. 23 gram nemvægt. Dem jeg skulle af, de er sgu fine nok. Ikke komme an på det. Nå. Nemvægt 42 gram i Polens 2 tommer kulraketter, ja. Og det må det er samme som dem her. 72 gram. Madrid-raketter. Jeg ved ikke, de er større end Athen, men der er vist, ja, der er kun 17 gram krudt i. Det er ikke særlig godt, så er sådan en nordlys batteri her. Der er... Ikke om vi kan se det, men der er 126,4 gram. En Geyser Fontane. 130 gram. Ja. Dollars batteri. Hvad fanden er det? Ja, tak. Der er 200 gram nemlig. Og så mangler vi lige det sidste... Ja, hvad var det hed? Det hed Pardang. Rimelig stort egentlig. Ikke stort. Yes. 160 gram nemvægt. Så det er godt, fint. Now put your hands in the air, shake your body